Godt. Og så værsad ned ad langsiden og travers tilbage igen. Ja, tænk lidt fremad. Godt. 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 Det er fint. Den er takfast. Den flytter benene. Godt. Godt. Okay, skal vi prøve noget galop? Inden der. Godt. Du må godt lige trykke lidt mere på. Så må vi sæde. Sådan. Lige kom lidt mere med sæde. Sådan. Det var bedre. Godt. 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 Så laver du en overgang til trav. Godt. Og rid frem. Godt. Godt. Og anspring til galop igen. Good. Så vi har hende i lidt forskellige former. Godt, og så rejser du hende igen, hvis du kan få lov. Det er meget god der, ikke? Godt, udvendig tøjle. Godt, og rulle dig bagover. Godt. Så tager du en tur ned ad langsiden og kommer skråt igennem. Nu stopper vi en gang. Så må du godt tage på det. Og så prøver du godt at starte ned skridt ned ad langsiden. Godt, samme hen. Rigtig godt, bare bliv ved. Rigtig, bare gør det der, bare fortsæt. Ja, rigtig. Godt, godt, og så frem i trav. Godt, godt. Næste lang tid gør du det samme. Godt, fik du det, Pernille? Ja. Godt, du prøver igen. Nu får du også selv en idé om, hvordan det ser ud. Så kom igen. Ja. Dygtig. Forsigtig, snak med hende. Godt, bare giv tid. Rigtigt, det er rigtigt. Giv lidt efter, fortsæt. Godt. Rigtigt. Der, giv lidt efter. Ros ind, giv efter. Godt, ros ind og giv efter. Godt, det er godt det der. Selvom du ikke kan mærke så meget, giv efter, fortsæt, så hun ikke spænder. Godt. Rigtigt, og igen. Prøv lige en gang til. Rigtigt. Og giv efter. Godt. Rigtigt der. Ja, rigtig godt. Der kan man se, hun har lidt tendens. Der, giv efter. Godt. Super, godt, ros hende. Ja, det gør vi i stedet for. Det er godt, det er noget, der hedder klip. Godt. Det er godt det der. Så du kan skubbe lidt mere med sæde. Skub. Godt. Og indtryk. Det er i orden. Godt. Det er fint nok det der. Jeg tror, vi lige skal have noget øgning til sidst i trav. Det er ikke sikkert, det bliver til noget, men vi må forsøge. Det vil folk gerne se, og det er altid godt lige efter galoppen. Godt, det er nok det bedste, hun kan lige formå. Godt. En gang til. Så får du lov at slippe. Ja, godt.